Velkommen til denne her live stream koncert med Aarhus Jazz Orkester. Vabbe har. Vi har udgivet en vinyl, som kom fra trykkeriet i dag. Den ser sådan her ud. The Seasons. Som er grunden til, at vi spiller denne her koncert, release-koncert. Jeg vil sige lidt mere om albumet her. Det er en suite, som jeg har skrevet til orkestret. Jeg vil sige lidt mere om det lidt senere. Men jeg synes lige, vi fortsætter med at spille anden satsen. Her første sats, som vi lige hørte, hed Spring. Og I hørte jo en smuk, smuk klaver, kadence og solo af Mads Berntsen. Her kommer ansatsen, den hedder Sommer, og feature Michael Blatt på tenorsaxofon. Og faktisk også lidt Mads Berntsen på klaver. Thank you.
Tak skal I have. Det var Michael Blatt på en fantastisk tenorsaxofon solo. Yes, Michael Blatt. The one and only. Og så hørte vi også lige Kati og Stefan og Jakob spille en dejlig lille kollektiv solo. De var også gode. Hvad hedder det? Jeg kan jo lige fortælle en lille smule om musikken. Den her suite, som jeg har skrevet, er jo mit take på årstiderne. Det store klassiske tema, som en masse komponister har skrevet store værker over. Blandt andet selvfølgelig mest kendt nok Vivaldis De Fire Årstider. Meget bekendt er der ikke så mange rytmiske komponister, der har skrevet et større sammenhængende værk over det tema. Så det har jeg, synes jeg, egentlig var på sin plads at gøre. Jeg har altid været meget inspireret af naturen, når jeg har skulle skrive musik. Og i den her tid, hvor det er, naturen er lidt udfordret, klimaet og alt det der, så synes jeg egentlig, det var på sin plads at skrive en lille ode til naturen. Det var jo sommer. Det håber jeg, man kan høre. Det er jo min refleksion over, hvordan stemningerne i årstiderne kunne lyde. Vi fortsætter nu med næste sats, som den kvikke ser og lytter måske kunne regne ud, så er det Autumn. Og den feature et par af andre af orkestrets fremragende solister. César Chouanique på tenorsaxofon og Lars Søberg på trompet. Autumn. Thank you.
Thank you.
Cesar og Lars på fremragende soloer. Wow. Hvor er det dejligt, at I lytter med derude. Jeg håber, at I er der. Vi kan jo ikke se jer, vi kan mærke jer i ånden. Vi er jo ved at være nået frem til vores sidste sats. Inden da vil jeg bare lige sige, at på den her indspilning, eller på indspilningen, der havde vi jo et par gæster med. Vi havde fornøjelsen at have den helt fantastiske stjernetrommeslager Jorge Rossi med. Og han har faktisk, han kunne ikke være her i dag jo, af gode årsager, men han har faktisk sendt en lille videohilsen, som kommer op her umiddelbart efter, vi har spillet vores allersidste tone. Så bliv lige hængende et par minutter, hvis I har lyst til at se en hilsen fra ham. Så havde vi også Daniel Frank med på bas. Han har så ikke sendt nogen hilsen. Men det var ikke desto mindre fantastisk at have ham med. Ja, så vil jeg selvfølgelig også lige takke. Selvfølgelig takke Aarhus Jazz Orkester. Fantastisk orkester. For at spille min musik så fuldstændig fantastisk fremragende. Og også selvfølgelig en stor tak til Godset og Jazz i Trekanten, som har gjort den her streaming-koncert muligt. Nu var alt der lukket ned. Fantastisk at være her. Super skønt at spille her. Så ved jeg ikke, om der er så meget mere at sige end tak for i aften. Her kommer sidste og afgørende sats. Den hedder Vinter. Thank you.
Playing Klaus music, The Seasons, with the Aarhus Jazz Orchestra was really a lot of fun. It was a great experience because this particular band has the capacity to play with a lot of intimacy, and also this music has that in it. So even if it's a bigger ensemble, but there is tons of subtlety and unusual original colors, great groove. It's just an amazing band with great musicians, so it was really a lot of fun. This has been my second collaboration with the Aarhus Jazz Orchestra, and I can't wait to the next one. So thanks and congratulations to everybody for the release of this great record. I'm very proud of having been part of it.